bakker derover. Og det er altså lige nu damerne, som ligger 5 til 7, 8. 5 til 8. 7, 5 til 7. 5 til 7. Samme cirka. Samme cirka. Aktivt. Det er med sekunderne. Ja. Hold 2 er tilbage. Hold 3 er på deres anden runde. Hold 2 er på deres bokstambord for anden gang. Sidste runde for hold 2. Kan de holde tempoet? Sidste runde for hold 3. Hold på, sidste 4 på bane 2. Bane 3 har 8 styks. Sidste på bane 2. Så skal der bare hoppes 4. Kom så! Sidstøks, 11, 12, hjælp dem lige mål, publikum. 15, 16, 17 og 18. Bane 3 har 7, 8, Tal.
sidste fire for Halep. Sidste per person, bane 1. Hjælp lige publikum. Så skal der hoppes, piger. Hold tempo, piger.